Velkommen til Bed, Bike and Breakfast i Vordingborg. Jeg hedder Susan Tydal. Det er mig, der er daglig manager på stedet her. Jeg står for vask, rengøring, klargøring af værelserne og klargøring af jeres morgenmad. Jeg vil rigtig gerne være her og tage imod jer, når I kommer, så I kan blive ordentligt installeret i værelserne. Og skulle I have nogle spørgsmål, som handler om indkøbssteder, spisemuligheder, cykelruter eller vores seværdigheder i området, så kan jeg også være behjælpelig med det. Udover alt det praktiske arbejde, så er det også mig, der står for booking og kommunikation med vores gæster. I kan finde os på booking.com eller på airbnb.com. Vi har vores egen hjemmeside bedbikebreakfast.dk, hvor I også kan gå ind og se billeder af værelserne. Der finder I mit navn og telefonnummer og en mailadresse, I kan skrive til. Mit navn er Carsten Schøtz. Jeg ejer bygningen, vi står i her. Og her bor jeg og driver min virksomhed og har Bed, Bike and Breakfast i Vordingborg. Vi står lige nu i værelse 1, som er dobbeltværelse. Det indeholder en dobbeltseng. Der er et anretter køkken, hvor der er selvbetjeningsmorgenmad i køleskabet. Der er en ovn, hvor man kan varme det økologiske brød. Der er kaffemaskine, man kan lave te, man kan koge sit æg, og der er service i skabene. Lejligheden har en egen indgang, hvor der er en kode på døren, så gæsterne kan komme og gå, som de har lyst. Og så er der til dette værelse eget bad, hvor der er, udover en bruseniche, toilet og en håndvask, så er der dejlig varme i gulvet. Der er fri adgang til denne store have, hvor man for eksempel kan sidde på terrassen og spise sin mad eller læse en bog. Gæster med cykel har mulighed for at reparere og justere cyklen her i cykelkælderen, der er aflåst. Vi er lige nu i et enkeltværelse, der ligger på første sal. Der er udsigt til torvet, og der er udsigt til Vor Frue Kirke, der ligger lige ved siden af. Vi er nu på anden sal, hvor der er flere værelser. Man kan leje værelserne enkeltvis, eller man kan leje dem alle sammen. Og gæsterne har adgang til det her fuldt udstyrede køkken, hvor man selv kan lave mad. Og der er morgenmad anrettet i køleskabet. Det er til selvbetjening, og alle varerne er økologiske. Der er en opvaskemaskine til at klare servicen. Der er en ovn, der er kogeplader, der er en Nespresso-maskine til kapsler. Man kan lave te. Og så kan man sidde her og spise ved et runde bord, 4-5 personer, og der er yderligere plads til 2 personer herovre. Og fra køkkenet går vi ind i værelse 3. Værelse 3 er et dobbeltværelse. Det har udsigt til vest mod Vor Frue Kirke. Der er gratis wifi på dette værelse, ligesom på alle de andre. Og så har vi en dobbeltseng. Og herover har vi udsigt mod syd ud over kirkeengen. Og her til venstre, der har vi et mindre værelse. Det er et enkeltværelse, som for eksempel en familie kan bruge, hvis de lejer flere værelser, så kan det være børneværelse. Og her har vi badeværelset. Det deles af gæsterne, der bor her på anden sal. Der er toilet og håndvask, og så er der en brugskabine. Og her har vi værelse 2. Værelse 2 er et stort dobbeltværelse. Der er sofa, der er bord, man kan sidde og hygge sig ved. Der er en dejlig stor dobbeltseng. Og herover, lige ved siden af sengen, der har vi udsigten mod øst. Vi har byens vartegn, Gåsetårnet. Og så har vi lige uden for vinduet en stor terrasse, hvor gæsterne kan sidde og spise deres morgenmad. Og se ud over terrænet, hvor der er borgcenter, der er havnen, der er vandet. Der er en fantastisk udsigt.